Hallo YouTube og velkommen her til min video. I dag skal vi spille Team Fortress, og jeg vil ikke vise jer hele videoen. Jeg klipper sådan set det er bare de clips der er sjove og mine kills og så videre. Så ja, vi ses inde i banen. Så er vi inde her i banen, og vi tager simpelthen bare rød, og jeg tror vi vælger sniper. Skal vi se om vi kan hvor er det nu? Det var der. Nå, så bruger vi bare standard. Skal vi se om vi kan snakke med nogen her. Det er blå vi skal have. Ui, var det mig der fik ham? Boom. Ui, ham fik jeg også. Ui, ui. Og det er en... Nej, det var en... hvad hedder han? Nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder.